Velkommen. Prøv at se. Jeps. En olieplet. Mercedesen brødvede. Og jeg håber virkelig, virkelig meget, at det er den her silikonedel, der sidder på turboladeren på indsugningen, som er så, at den lægger olie, der sidder også en udluftning på krumtaphuset, kommer ind i indsugningen. Vi har den her, den er også helt hvis ikke det er de to gummidimser til 77 kroner, så er det oliekøleren. Det er jo en 350'er. Og de er jo notoriske for enten O-ringene under oliekøler, eller se, som I kan se deroppe, 350. Den gode 6-cylindrede OM642 motor, som jo bare kører for evigt, hvis man skifter olie før tid, og ellers vedligeholder den. Men oliekøleren, den sidder jo godt begravet nede, lige midt i veget, ned under alting. Og den har også nogle pakninger, O-ringen, to sæt. Og hvis de er orange, så lækker de. Hvis de er lilla, så er de nye eller skiftet. Men jeg mener, det var i 10 og frem, kom med de nye. Men, så den her, det er faktisk en 13'er, så den burde have de gode O-ring under oliekøleren. Men den kan jo selvfølgelig begynde at lægge. Den er gået 240.000 bil. Og nu står den jo lige og går her på tomgangen. Der skal komme noget olie ned deroppe ovenfra. Det mange gange, hvis man ikke har forstand på Mercedes, og kører ind på et værksted, der ikke har forstand på Mercedes, så siger de jo, den her pakdåsen mellem motor og gear, den er gået. Det vælter ud med olie der. Næh. Det ser bare sådan ud. Det er oliekøleren. Kom op under oliekøleren. Så bare skifte O-ring under oliekøleren. Problemet er bare, at der er et eller andet sted mellem 6 og 10 timers arbejde. Måske 12, hvis man aldrig har prøvet det før. Men jeg har ikke tænkt mig at prøve det. Jeg har set nogen på YouTube gøre det. Det satte mig ikke for amatøren. Så er det spørgsmål, om man vil betale Ejner Hessel 1125 kroner plus moms i timen for at grave sig derned og skifte en oliekøler til 1200 kroner og nogle O-ring til 12 kroner. Tror jeg ikke. Jeg skal finde sig nogen, man stoler på, som ikke ødelægger alle mulige plastikdimser og skidt og lort i løbet af den tid. Prøv at tænke, hvis jeg var så heldig, at det bare var det bare er olie deroppe fra. Nå, men jeg skal nok holde jer opdateret. Det her, det er satme spændende.